Menstruationscyklusen den var i typisk 28 dage, og hele menstruationscyklusen den er styret af hormoner, både æggestokke og livmoderslimhinden bliver påvirket, og cyklusen den kan opdeles i 3 faser: selve menstruationsfasen, vækstfasen, hvor folliklerne de vokser, og sekretionsfasen, hvor livmoderslimhinden den så vokser, som ser her. Ud fra det, som sker i æggestokkene, så kan cyklusen inddeles i 2 faser: follikelfasen og lutealfasen. Follikelfasen er så fra dag 1 til 14, og lutealfasen er fra dag 14 til 28. Og det er her, hvor progesteronshormon det bliver produceret. I første halvdel er det positiv feedback, som styrer hormonudskillelsen, og den anden halvdel er negativ feedback. Under menstruationen stiger FSH-udskillelsen fra hypotalamus, som ligger heroppe i hjernen, som så stimulerer æggestokken til at modne æg i folliklerne. Follikelcellerne de producerer så østrogen, og østrogen det får så livmoderslimhinden til at vokse og den nye blodkar. Østrogen laver positiv feedback på især FSH og LH, og den store mængde LH får så en follikel til at briste, og der sker en ægløsning. Ægløsningen får kvindens temperatur til at stige 0,5 grader, så vi er altså oppe på 37,5 grader nu. Folliklen den omdannes til det gule legeme, også kaldet corpus luteum. Og det gule legeme det stimuleres af LH til at producere progesteron. Progesteron det påvirker livmoderslimhinden, hvor der bliver svampet og dannet, livmoderslimhinden den bliver svampet, og der bliver dannet mere slim, så den kan modtage et befrugtet æg. Hvis der sker en befrugtning, så vil østrogen og progesteron lave feedback på FSH og LH, og derved går det gule legeme så til grunde, og vores livmoderslimhinde afstødes så som menstruation. Herfra der kan cyklen så starte forfra igen, og bliver bare ved og ved.